Mira, está. Así es, ¿eh? Pasaste. Yo, yo. Está aquí de agua, bueno, mira acá. ¿Cuál es ese? No, no. Thank you.
Thomas? Thomas? Yeah. Facing up. Thank you.
six. Thank you.
I
I
for mor at smide den heldigt. Tak.
Morgan, Mads. Den skulle du nok være på. De slår sgu lige til, ikke? Nej, jeg skal netop blive ved med at spørge. De er svært. De er svært godt. Og blødt. Ej, man skal kunne tage mere på det. Ja, men. F bestemmer. Yes.
Sure. Straight up ski. Skiing. Oh boy. You went out to ski for a while? It wasn't even just the skiing special. You might have to fight for it or something. Thank you.
Sure, check it. How are you? Right. This idea has all you do. Actually, it's all on. It's all true. You know, dude? You go. I like the way you go. Go to the hood, yeah. Go, what's happening? Go. There are holes. Aye. See? Sorry, here. Aye.
Lord. Good evening. Yeah.
Det kraftede det med hårdt med det her. Tak mange af os. Hvor mange var det? 4. Ja. Kraftede det med hårdt. Ja,
I
Thank you.
Nej, jeg forsøger. Kan jeg se den? Ikke? Thank you.
I
lige på grænsen. Ja, det er langt bedre, eller hvad? Jo. Jeg kan ikke tænke på, at der er jo 10 minutter. Nej, det kan du. Hvad? Ja, bare prøv. Jeg hørte, han sagde ja. Jeg skal snikke, at vi tager på rødet, og jeg skal helt ikke på det.
Sorry, Roger. It's not too bad. Fair for money. Yeah, I think you're gonna have enough. Det er det samme. Ja. Det er så godt.